Så er Sjælland 2015 udkommet, dog som en alfa-version, det vil sige ikke en helt færdig udgave. Jeg vil nu vise, hvordan vi downloader den. Jeg har ikke selv downloadet den, så derfor bliver det en vejledning også til mig selv. Først og fremmest så kan man downloade Sjælland 2015 herinde på team-trainsim.dk. Husk W foran, åbenbart så virker hjemmesiden ikke uden de tre W'er. Og så opretter man en bruger herinde og går ind under download. Ind under ruter, danske ruter, og så findes der de ruter, der nu er her til Train Simulator. Der er Jylland 1960 i forskellige udgaver. Der er Jylland 2000, der er Northern Europe, og helt nederst ligger Sjælland 2015 Alpha. Her står der blandt andet, ruten indeholder samtlige banestrækninger på Sjælland samt strækningen Ringsted-Rødbyfærge. Dog er metroen ikke med. Der er stort set intet landskab på ruten, bortset fra nogle få udvalgte steder. Til gengæld er samtlige spor, signaler, vejafkørsler, stationer med mere klar til at bruge. Det vil tage et par år endnu, inden at landskabet er færdigt. God fornøjelse. Lad os prøve at downloade den. Og så trykker vi download. Og jeg plejer altid lige at gemme den på skrivebordet. Gem som. Der. Så venter vi bare lidt. Og så ligger Sjælland 2015 her på skrivebordet. Så vi åbner den. Og her ligger så Sjælland 2015 mappen. Jeg plejer lige at folde den ud her på skrivebordet. Træk den ud på skrivebordet. Jeg skal bruge en form for zip program eller RAR program til at åbne de her filer. Men vi åbner Sjælland 2015. Og her kan vi se, der står en PDF-fil. Altid når der er en tekstfil eller en PDF-fil, husk altid at læse den. Så vi går herind og læser den. Her står der selvfølgelig en masse med copyright. Og så her står der vigtigt, vigtigt. Denne udgave vil ikke virke uden Jylland 1960 fuldt installeret. Altså nøjagtigt det samme, som hvis du vil have Jylland 2000 installeret. Så Jylland 1960 skal du have, for at den vil virke. For at kunne køre med de medfølgende free roaming scenarier, skal du downloade og installere alle objekter beskrevet i readme-teksten fra Jylland 1960, før du installerer Sjælland 2015. Og yderligere skal du downloade Heavy Eagles IC3, MZ og MY, som findes her på Team Trainsim. Der er altså et link her. Kendte problemer. Det er altså problemer, som de godt ved. Så derfor skal man ikke stille spørgsmål til det. Det tilrådes, at TS stilles i absolut højeste grafikdetaljering, da der for nogen kan være visningsproblemer med Storebæltstunnelen. Hos nogle brugere vil det se ud, som om der mangler tunnelstykker. Det gør der ikke. Alt bliver vist korrekt hos mig, både på min stationære PC og min bærbare. God fornøjelse. Der vil jeg så sige, at jeg har stadig problemer med det der på i Jylland 2000. Men ja, sådan er det. Der står ikke andet end det. Og jeg har faktisk Heavy Eagles IC3, MZ og MY. Jeg har Jylland 1960. Så derfor kan vi sådan set bare installere den her RWP-fil. Eller RWP-fil. Vi åbner Utilities. Nu har jeg oprettet en genvej, både til Railworks-mappen og Utilities, så det er nemmere for mig at komme ind i den. Men ellers så skulle den gerne ligge på inde på Railworks-hovedmappen. Se, den ligger her. Men ellers så har jeg den som en genvej her, da jeg bruger den ret meget. Så vi åbner den. Så går vi ind i Package, eller Package Manager, og jeg trykker altid Refresh. Godt, og så trykker vi install, og her er RWP-filen. Dobbeltklik, og så siger den, der er nogle ting, der allerede er installeret. Det giver jo god mening, fordi jeg har jo Jylland 2000, og jeg har Jylland 1960, og det kan være, det er nogle ting, og det kan være, det er nogle ting, der gentager sig. Så vi trykker bare OK. Og nu installerer den så Sjælland 2015. Så er den installeret. Så det vi gør, det er, at vi starter simpelthen bare vores Train Simulator op.
Og når Train Simulator så er startet op, så plejer jeg altid at gå ind i Settings, ind i Tools og Clear Cache. Og restart now. Simpelthen fordi, at det plejer at virke, hvis der er nogle fejl under installationen. Nå, så plejer jeg at gå ind i Free Roam. Og så finder jeg ruten herinde. Her er den, Sjælland 2015. Klikker vi på den, så har vi i hvert fald nogle forskellige ting og sager. Bum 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 bum. Hvad kan vi prøve med? Vi kan jo eventuelt prøve med... Lad os se. DSB anden generations... Istum, men den har jeg sgu da ikke. Nå, den... Der er i hvert fald forslag med anden generations S-tog her, men den er jo så ikke udkommet endnu. Men den skal nok udkomme snart. Så det glæder vi os også til. Men ellers lad os prøve... Lad os prøve hovedbanegården. Start. Så er vi sgu da på hovedbanegården. Og selvfølgelig hakker det en lille smule. Det er jo en kæmpe banegård jo. Så nu skulle det gerne virke, og som I kan se, så mangler der altså en hel del jo. Det er jo sådan set fordi, at ruten ikke er færdig jo. Der mangler sådan set kun pynt og landskaber, som der stod i den tekstfil, PDF-fil, som der var med. Men sådan ser det altså ud, så ved du, hvordan man downloader Sjælland 2015. Tak fordi I så med.